Der er helt klart rigtig, rigtig mange hold i Premier League, jeg godt kan lide. Der er endnu flere, jeg slet ikke kan lide. Og ikke forstået på den måde, men bare, at jeg har faktisk nogle hadehold. Og så har, ja, det har jeg. Ja. Og så har jeg, og så har jeg nogle hold. Lad os da endelig høre hadeholdet. Jamen, er Manchester United en af dem? Jamen, det er det jo faktisk gået hen og blevet. Jeg svinger lidt. Men Chelsea? Helt sikkert. Jeg kan ikke have dem. Nej. Det kan jeg faktisk ikke. Nej, det kan jeg heller ikke. Men så er jeg ikke i Premier League, lige præcis Premier League, sjovt nok, fordi det er en af mine yndlingsligaer, så har jeg ikke et hold, som er mit hold. Mm. Det har været Johan United, men ja. Jeg shopper lidt rundt. Jeg kan godt lide... Men er du klubleder så? Hvad? Er du en klubleder? En klubleder? Luder. Luder, okay. Ja. Ja, det er jeg jo faktisk lidt, altså lige hvad Premier League angår. Men jeg er egentlig bare, lige præcis Premier League, kan jeg godt lide at blive underholdt. Ja. Og det bliver jeg. Nærmest uanset hvad. Jeg holder altid med danskerne. Det vil sige... Christian Eriksen, PT, Tottenham følger lidt mere end... Ah, nej, men det er ikke mit hold, jeg siger bare... jamen Arsenal, Liverpool, jeg siger alle de her forskellige, men siger alle de her, ja. Og jeg ved, at der er nogen, der vil give mig slag for det, men jeg kan egentlig godt lide at blive underholdt i Premier League, og det gør man en garanti. Ja. Især, ja, det gør man. Især med danskerne på holdet.